Der er fire store bidragsydere til DIO-starten 2012 i Danmark. Det er Herning Kommune, Horsens Kommune, Sport Event Danmark og Region Midtjylland. De fire spillere har selvfølgelig haft en stor indflydelse på, hvor ruterne skulle være henne på de her tre etaper, vi skal køre i Danmark. De to første, dem har Herning sat sig på, og det er kvad, at de betaler størstedelen af festen, kan man sige. Og første etape var så helt naturligt, at det skulle foregå her i Herning by, rundt i gaderne og stræderne og så tæt på midtbyen som overhovedet muligt for at få den her folkefest. Anden etape, der valgte Lars Krarup, vores borgmester i Herning, at sige, at han vil gerne have Vestjylland i spil. Også fordi, at hele baggrunden for at være med til at smide alle de her penge til arrangementer, har jo været at brande og profilere Herning Kommune, Horsens Kommune, Region Midtjylland og hele Danmark for de her mange, mange millioner seere. Og vi må sige, at noget af det, vi rigtig kan prale af her i Danmark, det er den vestjyske kyst og den natur, vi har derude. Så derfor var det naturligt at lægge anden etape, kan man sige, i Vestjylland. Og den her er jo så Ringkøbing, Herning Ringkøbing, Lemvig, Struer, Holstebro, Vildbjerg og tilbage til Herning. Og den tredje etape, jamen det var lidt det samme. Der har Jan Trøjborg selvfølgelig haft nogle ønsker for, hvordan hans kommune og hans område skulle blive profileret bedst muligt. Og når vi så har fået alle de ønsker ind i puljen, jamen så har jeg talt med nogle lokale rundt omkring, der kendte vejene lidt bedre end mig, i hvert fald i Vestjylland og nede ved Horsens. Og så har vi været rundt og kigge på ruterne. Og så en anden ting, vi har taget at spille meget ind, det er, at vi har sørget for at forsøge at ramme nogle rigtig gode veje, sådan at der ikke på den måde i hvert fald kunne opstå styrt og uheld, sådan at hele feltet og cykelrytterne, når de tager ud af Danmark, så har de haft en god oplevelse. Det har været gode veje, gode hoteller, og vi har fået solgt Danmark bedst muligt til alle de her millioner tv-serier i hele Europa, hele verden.